Hvert år samles flere tusind mennesker i byen Aalborg. Her klæder de sig ud og fester og drikker som aldrig før. I can't let them take my soul. Nah. Oh, I can't let them take my soul. Det hedder Aalborg. Det er Aalborg Karneval, er det ikke det? Er det ikke det, det hedder? Det er karneval i Aalborg. Jeg har aldrig sådan været der før. Vi har simpelthen taget færgen hjemme til Jylland. Var det kedeligt? Ja. Man kunne kigge på noget vand. Og så faldt jeg også i søvn. Og så faldt Elias også i søvn. Så købte vi en iskaffe. Så skulle vi lige stikke en pomfrit i munden på Oscar. Grunden til, at vi er så krads i dag, det er fordi, vi har fået 5 timer søvn. Vi har været byen i nat. Altså prøv lige at se dig engang. Du ligner en røv, der er træt af at skide jo. Der er det. Den er bare ikke rigtig stegt. Nej, det er det. Den er meget blød. Det her, ikke også? Det er for blødt til mig, for job. Vi kan godt være en om bacon, det skal crisp. Altså bacon skal knæse. Okay, skriv det i kommentarerne i kommentarfeltet. Skal bacon være blødt? Eller skal det være crisp? Være blødt. Det skal være crisp. Så vi er fandme ankommet. Vi er i gang med at slumpe os op, så det larmer af helvede til. Her skal vi simpelthen sove nat. Hold kæft, det er hyggeligt det her, var. Vi skal selvfølgelig også klædes ud i morgen. Jeg ved ikke engang, hvad vores kostyme hedder. Jeg tror, det hedder Tupac, tattede fyr. Hvad kalder vi det overhovedet? Hip-hopper. Vi har købt nogle bandanaer, og så har vi sådan en masse fake tats, som vi klister på vores arme og hals og ansigt. Og så har vi en stor t-shirt alle sammen, som vi klipper i stykker. Drengene er i gang med at klippe deres stykker her. Vi ligner nogen, der mener det her. Det er det værste. Det er for sjov. Det er udklædning, okay? Jeg overvejer sådan en stor en her på armen. Ja, den er kold. Den er kold. Det er svært, det skal på halsen. Ja, du har snydt hjemmefra. Hvad laver du med? Det er sgu da fucking dårlig stil. Det går simpelthen løs i morgen. Planen er bare, at vi skal se noget film, spise noget slik, drikke noget sodavand. Stil og roligt. Godmorgen. Godmorgen. Klokken er 7:20, og vi har simpelthen været oppe i omkring en time nu. Altså, vi er god tid. Vi har fået lidt tats på indtil videre. Klokken er 7, og vi er ankommet til førdrukstedet. Underligt at være så tidligt oppe at drikke igen. Man får helt gym vibes af det. Hvis der kommer ud, så kalder jeg på jer to. Kunne det ikke give forskel på jer? Er vi klar i dag? Kunne du ikke kende forskel på dem? Jo, men det var fordi det lige var brillerne. Jeg kunne se noget på øjnene. Yeah. Kæft, de ligner den så fucking meget, man. I can't let them take my soul. Nah, no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, no. Been a little too nice to y'all. Now I got a up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. 86 all the hate. I won't get involved today. Got lost in the bar. Vi er simpelthen tattet the fuck up, man. What is up? Giv mig det på. Vi er klar til karneval. Too cool for the rules, baby. Get off of me. Never need no push. I do it all for me. Keep it. Vi fik at vide, der var morgenmad. Vi tænkte, ja, stil og roligt. Prøv lige over et bord engang, altså. Yo, fuck with mobs. Keep a couple real hitters, got them on call for me. Money moving, got it in the market where it ought to be. Too true for the flex, baby, don't cap to me. Drop 50, bring 150 right back to me. Vi er så klar til karneval i dag, altså den skal bare have noget her, noget øre, der skal ind og tage den sådan dansen. Okay, lad mig lige se de moves. Du synes jo også, at den er sådan. Og jeg danser også fucking dårligt selv. Det er pis godt. Der er naboen. Hej, det er Rune. Hej, Rune. Vi er klar til en lille timmis. Blæk op! Vi går på Aalborg Karneval nu her, og drengene har sådan en vogn med en par snorvogn. Det er derfor, I ikke får jeres pakker derude. Altså, prøv lige at se dem, ikke? Vi havde ikke ellers om dag. Fucking gennemført. Lad os komme ind mod karnevalet. Let's go. Jeppe, han skal have en ølbong. Er vi klar? Det blev frokosttid, vi er inde i Kvickly, og det er simpelthen sådan en tunesalats, burger, sandwich, eller et eller andet, jeg ved det ikke. Og noget mere alkohol, det er klart. Stemningen er god, vejret er godt, kostymerne er gode, folk er søde, det er pissegodt. Den er faktisk okay, den er okay, den er udmærket. Jeg er i gang med at snakke mennesker derovre. Jeg er alt på trappen her, altså. Folk er sulten. Yes. Nå, god dag, gutter! Vi må! Cool. Then we lay low. Add it up. What the fuck?
Add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you hot dogs. Hot dogs. Hot dogs. Hvad siger du? Nej, hiphopper. Nå, oh, ja, er det den? I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Yeah. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll. Euro, euro. Jeg har Oscar. Jeg har Oscar. Jeg laver det, jeg har en ting, man skal tage barnevognen med. Så er vi i Jylland! Hvor er I din lyshåret derovre, mand? Wow! Hvad er hvilken lyshåret? Er det dig, der er sammen med en lyshåret? Lyshåret? Er du sammen med en lyshåret pige? Nej, desværre ikke. Fuck! Fuck! Du har flotte øjne. Du har sorte øjne. Nej, det har du så ikke. Flotte øjne har du. Vi sidder for Danmarks største dudum. Ja. Det er den værste duel, jeg har smagt i mit liv. Det. Men pomfritten er pisse gode. Vi rykker på Jomfru Hennegade sidste år. Hey. Keep it real with you, I've been in a field in position. Black, hey, I've been trail, you can tell by how I feel. Min mamma, kommer lige! Hvad fuck er der foregår? I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 no. See, we was cool right before. Hey! Nah, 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 no. Tre dage efter, og vi skal selvfølgelig i gang med at drikke igen, fordi der er det med Distortion i Københavns gader. Distortion, det er ligesom karneval, bare uden udklædning. Til den skarpe seer, ja, jeg har fået nyt kamera. Hold kæft, mand. Og så kan man lige se sig selv her. Hello, motherfucker. De der tatoveringer der, de kan simpelthen ikke komme af. Stadigvæk. Er de klar, eller hvad? Vi er faktisk klar. Du har ikke nogen tats tilbage, kan jeg se. Nej, jeg fandt sådan en svamp. Nu vil jeg sige noget vulgært. Den lugter af mandesæd. Det er en sjov lugt. Boys, kom nu om lidt. Vi skal spise noget morgenmad sammen. Drikke lidt. Pisse hyggeligt. Money coming, money go. I've been at it. I've been at it on a low. Trapping out of wild hill. I keep seeing the leaders doing. Let's be talking plans and maybe seeing you. Pull up on you, let me school. Nobody here but me and you. What's hard but fucking say? Hold it all the way down. Say you down for me. Hold it down for me. Say you. Say you hold it all the way down. Hold it down for me. Down for me. Okay. I give a fuck what you telling me. I really grind like it's 10 of me. Saw a trip, I got the recipe. And you can find me. Hvordan er vejret lige nu? Det skinner udenfor. Det er rigtig tørt, faktisk. Så jeg har valgt at tage t-shirt på. Jeg tager den her ind og kommer ud igen. Vejret er lort. Vi skulle bare til Distortion, og vi sidder ved en pop. Og det er kun på grund af, at det regner så meget. Kan I se det? Klokken er 12 nu her. Hvad siger vi til Distortion? Det er sorry, jeg slog lige hovedet derpå. Sorry. Hvad fanden sker der? Hvad fuck sker der? Skuffende. Meget skuffende. Første dag. Dårligt vejr. Vi er vejen til byen nu her. Klokken er 12. Vi har været i gang siden kl. 10. Vi er et kæmpe stort hold på vej nu her. Jeg ved ikke, om I kan se dem. Fedt, man. Til. Godt at mærke dem. Okay. It's all me, everything is on me, gon' back it up.